Vi er så tilbage, okay? Ja, yeah, I'm sorry, jeg ikke har oplevet særlig meget på det seneste. Studiet var lidt hårdt. It is what it is. Men vi er tilbage, og vi er tilbage med en banger, mine damer og herrer. Prøv lige at tjekke det her. 39 packs skal der altså åbnes i dag. Jeg har grindet en del. Jeg har basically ikke rørt FIFA i nærmest 2 uger, så der er jo selvfølgelig kommet en ny season og så videre. Det vil sige en masse nye spændende rewards, masse packs, man kan skaffe og så videre. Så jeg har samlet et hav, og jeg har lavet en masse SBC'er, så nu hjerner vi bare lige igennem den her. Der er masser, også bare en pakker med garanterede spillere, garanteret 85+, og 5x80, og 2x81, ja, you name it. Der er masser her. Faktisk så mange pakker, at de fysisk ikke kan nå at være på skærmen, bogstaveligt talt, fordi jeg har faktisk også lavet en Road to the Knockout spiller, basically sådan den der garanti, der specielt man kunne lave. Så ja, lad os lade mig spille mere tid, og lad os egentlig bare hoppe ud i pakkerne. Hvad får vi her? Er det Jan Sommer? Wait, hvor godt rated er Jan Sommer? Han er kun sådan 84, okay. Dammit, well, det var vores bedste pose so far. Det her er nok den 6. 7. pakke, jeg har åbnet. Alt det andet har været ret elendigt. Så endelig var der et eller andet værd at vise. Kunne have været en kobel, kunne have været lækkert nok, men vi fortsætter. Ja, vi fortsætter faktisk med back-to-back 4-fish rated Niklas Syle. Okay, sygt nok, vi får også lige Harry Pinero her. Let's go. Er det en Syle igen? Hvis det er en Syle igen. Okay, det var Hummels den her gang. Hvad er han? Er han også? Og han er kun 3-fish. Okay. Jeg troede lige, det var noget. Det var overhovedet ikke noget. Hey, du der? Ja. Jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24 turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro. Og altså ikke mindst hele 2 billetter til Champions League finalen, som skal spilles i London næste år. Måden du deltager på er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online kvalifikationer lige så mange gange du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her, så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen, så det er et forsøg værd ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her, og med det sagt, så skal vi selvfølgelig bare tilbage til videoen. Men det man har, vi har en spiller på 82+ her. Come on, engelsk centerback. Who? Chris Smalling. Okay. Elendigt, men så er det jo godt, vi har endnu en. 82+, come on. Lidt bedre end 84 denne gang. Kunne være lækkert. Spansk. CM. Barca. Der er potential. Der er potential, boys. Vi tjekker. Fuck sake. Brother, det er sådan 3. eller 4. gang, jeg er blevet baitet med Gavi. Hvor man lige tænker, kunne det være Putellas? Eller i det mindste bare en Petri eller sådan noget. Men nej, vi tager en Gavi, som vi allerede har løst i forvejen oven i købet. Yes, okay, fantastisk. Fanden var det egentlig også for en måde at udtale Putellas på. At vi gik nemlig sådan, det sådan Putellas, sådan de her 2 eller lavede den der ja-lyd. Jeg sidder her og siger Putellas. Det lyder som, jeg snakker om Nutella eller what the fuck. Kunne jeg egentlig godt spise det nu. Det er meget lækkert. Anyways, lad os komme videre. Okay, jeg vil sige, nu tror jeg mere eller mindre, at vi sådan officially er kommet igennem alle de der totalt elendige packs. Nu sidder vi her, der er masser af lækre ting her, der er endda nogle tradable rewards og så videre ind imellem. Så jeg vil sige, at nu har vi den her også. Road to the Knockout. Minimum 84+. Altså det, ja. Here we go. Det er nu, det begynder at blive godt. Okay, never mind. Så har vi her en engelsk keeper. Er det, jeg synes at sige, det kunne være Nick Pope. Vi tager så en Aaron Ramsdale. Det var sind. Det var okay, han er faktisk højere rating, end jeg troede. Jeg tror, han er sådan 2-fish rated. Han er åbenbart 4-fish rated. Okay, I'll take it. Så har vi lige en ekstra spiller til bænken der, kan man sige.
Jeg gætter, fordi han sidder på bænken. Ja, okay. Vi har simpelthen der tre angriberpakke. Enten en angriber center forward, højre wing eller venstre wing. Alle tre er minimum 81 plus. Der er jo potential. Åh, oh, never mind. Okay, der var... Okay, ja, der. I samme øjeblik, jeg lige når, og for sagt, at der er potential for et eller andet, så kommer Edin motherfucking Tjeko frem. Vi har til gengæld en 5x80 plus belgisk venstre midt her fra Shabab Club. Er det Carrasco? Det er Yannick Carrasco. Han kan jo umuligt være særlig højt rated. Han er 84 rated. Okay, fair nok. Han er 84 rated. I guess we'll take it, men de er stadig, jeg tror legit ikke, vi har fundet højere end 84 rated. Altså det er stadigvæk meget, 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 meget skidt det her. Hvad tager vi her? En... Hvad er det her? Er det en inform? Det er en inform! Vi tager Pearson! Stadig kun 83 rated. Fed animation dog. Har den altså set sådan ud? Eller er det bare mig, der er dumb? Det er nok bare mig, der er dumb. Men altså, det er jo stadigvæk... virkelig, virkelig, virkelig absolut på ingen som helst måde noget, der bare er i nærheden af at være særlig godt. Vi er noget spansk igen. Den her gang en angriber. Åh, er det Iglesias? Er det ikke det, han hedder? Boya Iglesias? Fucking hell, man. Skotsk offensive midt fra Real Madrid. What the fuck? Vi er ude i en kvinde her, tænker jeg. Og er hun højere end 84 rated? Hun er... lige præcis. Fifi's rated. Legit, what the fuck? Legit, jeg troede ikke, det her kunne lade sig gøre. Jeg troede aldrig nogensinde, det ville ske. Men jeg føler legit, jeg er blevet i dårligere humør. Jeg føler, jeg er blevet i dårligere humør af at åbne de her pakker her. Altså, fordi det er ikke engang, fordi det er sådan lidt, det er ikke, fordi det er noget vanvittigt. Vi har legit ikke fået noget som helst. Der er nærheden af, hvad godt. Ikke engang en walkout, ikke engang en 85 rated eller noget som helst. Det er sindssygt. Hvad der også synes jeg, det er, at jeg kom i tanke om, jeg har fuldstændig glemt at nævne, at jeg har den her. Jeg har også den her pakke med 100 spillere. Hvor der legit er, hvad, 40 sjældne guldspillere. Hvis vi ikke får bare et eller andet decent i den, så er jeg totalt på et punkt, hvor jeg overvejer, at man bare skal give op sådan på alt generelt. Men vi har lige nogle af de her først. De her, ja, hvor man kan lave 100 af de her SBC'er, hvor man får 3 gange sjældne guldspillere. Umuligt, vi ikke får et eller andet halvt decent i det her. Hvis det bor jeg Iglesias igen. Nej, fuck off, I'm out of here. Iglesias, hvis du kommer fucking frem og... ja, fuck, I'm out. Officially, I'm done. I'm fucking done. Brother, what the fuck is this? Altså, også bare fordi, igen, fair nok, vi får måske ikke lige frem altid de bedste spillere, men vi får også bare de samme spillere, bro. De samme spillere op om igen. Iglesias har jeg pakket sådan 10 gange, tror jeg. I det løbet af det her år. Det tror jeg endda er lavt sat. Det er fuldstændig kriminelt, det her. Vi prøver igen. Please, man. Vi har 5 af de her pakker i alt. Det er legit 15 sjældne guldspillere. Hvad får vi her, dog? Jeg troede, det var Jude Bellingham. Jeg så engelsk center midt. Og så havde det lige pludselig været en meget bedre, markant bedre pakkeåbning. Men nej. Nej. Sådan skal det ikke gå. Okay, hvis vi det mindste så bare kan få den her af banen. Og så er vi... legit på et punkt tilbage, hvor... No fucking chance. No fucking way, dude. Der er legit no way. Der er legit no way, at det lige skete. No chance. Boy Iglesias for i tredje gang. Tredje gang, tredje gang. Jeg tror, det er tredje gang. I hvert fald tredje gang, han er kommet frem som det bedste kort. Men nu er det, I guess, de er done, de er overstået. Vi har seriøst de her pakker tilbage. Bro, jeg har 2 sjældspillere med 82 plus, 2 sjældspillere med 82 plus, 3 sjældspillere med 83 plus, 1 sjældspiller 85 plus, og så har jeg altså pakke med 100 spillere, og en road to the knockout. Hvis jeg ikke kan formå at få et eller andet bare halvt decent her, altså så er der et eller andet juju. Der er et eller andet juju over det her. Please, kan vi ikke starte godt ud? Spansk venstreback. What the actual fuck er det der? Er det en 82 rated? I en 82 plus guaranteed? Ja, det er det. Altså, I'm sorry, please, ikke kom og sige til mig, at det er bare mig, der er sådan, og pist, og ja, jo, det er også mig, der er pist. Men det er fordi, no change, det burde være så dårligt. Jeg føler generelt, jeg har sådan okay packlog. Jeg føler, det burde nærmest være kriminelt, at du kan få noget, der er så elendigt som det her. Altså, legit, hvad er det, vi er vidne til? Hvad er det her, vi er vidne til? Tysk centerback. Kan jeg vide, om det er allerede en, jeg har fået før? Surprise! Og han er så... What the fuck?
fuck, dude. Som jeg sagde før, jeg troede aldrig, det skulle ske, men mit humør er shit blevet dårligere af at åbne packs. Det burde være fedt. Det burde være exciting. Se, hvad vi... Se, hvad vi har med at gøre her. Vi har tre pakker tilbage. Jeg har ikke fået en eneste walkout, bro. Vi har legit en pakke her nu. Der er garanteret at være en 85 plus E. Det vil sige, den spiller jeg får, skal bare være en rating højere. Så er det en walkout. Hvis det ikke kan lade sig gøre, så er det næsten lige før, jeg er nødt til at gøre ting på kamera, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle gøre før. Og hvad det er, det har jeg helst ikke lyst til at tænke på. Så please, EA, please, you have one job. One job. Okay, let's go. Vi tager en hollænder, vi tager en centerback, og vi tager en Bayern München, som er... Who's that? Matthijs de Ligt? Som er 86 rated. Come on, vi tager en walkout. Let's fucking go. Det er stadigvæk fucking shit. Det er stadig elendigt. Det er stadig pis. Det er stadig virkelig, virkelig, virkelig dårligt. Det er stadig fucking dårligt. Let's be real. Men det er en walkout, mine damer og herrer. Så fik vi også lov til at se en faktisk gå frem på skærmen. Holy shit, man. Vi har to pakker tilbage. Den her pakkeåbning her, den har udviklet sig til noget, jeg overhovedet ikke tænkt, den nogensinde skulle være. Men lad os åbne den her Road to the Knockout. Minimum 84 plus, bro. Der er så mange gode spillere, vi kan få. Der er så mange gode spillere. Og hvad bliver det? Det er en... No fucking way. Der er no chance. Det er din check igen. Det er altså, han er 89. Han er 89 rated. Det er vanvittigt højt rated kort. En 89 rated kort. Men altså, my brother går for sådan, hvad? 50k. At best, måske. Og er jo sjovt nok ikke lige frem noget særligt godt kort. Træsjerner skills, og han er ikke særlig hurtig. Så ja. Yeah. Det var så, jeg ved ikke engang, hvad der kunne have været godt. Jeg tænker bare, en hver anden 89 rated havde næsten været bedre. Og så er det selvfølgelig også bare joken i, at vi også allerede har pakket Diego rigtig mange gange før. Men vi er officielt nået til det punkt, hvor der kun er én pakke tilbage. 100 forskellige spillere bevares. Over halvdelen af dem, faktisk 60 af dem, er ikke engang guld. Men det er stadig det er 40 sjældne guldspillere. Det er 40 sjældne guldspillere. Der kan umuligt ikke ligge noget godt heri. Med andre ord, der skal ligge noget godt. Okay, lad os åbne den. Come on, please. Please, hvad er det der? Er det Luka Modric? Det er faktisk Luka Modric. 87 rated. Og den anden walkout er... Irene Paredes. Som vi har pakket før. Så det vil sige, at jeg er faktisk rimelig sikker på, at hun er låst i klubben. Og hvad har vi ellers? En masse 84 rated, bro. What the fuck har jeg lige været vidne til her? Hvad med duplicates? Surely, der ligger Mads Hummels igen, der ligger... No fucking idiot. Så du fortæller mig, at ud af 40 sjældne guldspillere, så var det bedste EA kunne producere til os, det var Irene Paredes, som vi har låst, Luka Modric, og derefter ikke en eneste spiller, der er over 84 rated. Not gonna lie, jeg tror aldrig i hele mit liv, jeg har spillet FIFA, og i hvert fald Ultimate Team, siden FIFA 12. Jeg har åbnet sådan rigtigt pakker siden FIFA 13, FIFA 14-ish. Det er over 10 år. Det er 10 år siden, bro. I de 10 år har jeg aldrig nogensinde før siddet efter en pakkeåbning og tænkt, det var spild af tid. Det var legit spild af min tid. Jeg vil igen bare gerne lige have lov til at understrege vigtigheden af, at I ikke giver EA jeres hårdt tjente penge. Det er et lorte firma. FIFA Points er en fucking scam. Fair nok, vi er mange content creators, der... Eller jeg er ikke en af dem, men der er mange content creators, der selvfølgelig kører FIFA Points. Primært for at lave content. Og så kan man så sige, gennem det content ser I, hvorfor det overhovedet ikke er worth. Jeg skal ikke bestemme, hvad I skal gøre med jeres penge. Hvis jeg var jer, er jeg aldrig nogensinde rørt FIFA Points. Og det kommer jeg i hvert fald heller ikke selv til. Med mindre igen, det er til et eller andet specifikt content. Så ja, jeg føler, hvis jeg nogensinde skal lave det bedste case for det nogensinde, så se den her video her. Det var elendigt. Sorry. Ja, andet faktisk ikke så meget at sige, mine damer og herrer, end det var godt nok elendigt. Det var, ja, yeah, I'm so sorry. Jeg prøver at lave videoer for at skulle underholde og være hype og glad og så videre. Det er totalt taget al glæden ud af mig, for det var decideret pinligt. Sådan er det. Fuck yay. Men selvfølgelig kærlighed til jer for at se med derude. Al kærlighed.
fordi I er nogle kæmpe legender. Hvis jeg har set med helt hertil, jamen mine damer og herrer, så er det bare ikke andet at sige end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi at I så med. Hvis I har nyt videoen her, så gå ned, smid like på den, lad mig høre, hvad I ellers skulle tænke jer at sige, og jeg er ikke at sige en peace out.